Hej, Kirsten Stendevad her, forfatter til bogen Fremtiden er feminin om spillereglerne i det 21. århundrede, og velkommen til min lille gratis videoserie om, hvordan kvindelige iværksættere kan spille efter de nye regler og skabe sig en business, som er bæredygtig og som giver dem de resultater, de går efter både i deres egen verden og i den store verden. I dag vil jeg fortælle dig om mit bud på, hvordan man skaber en business, som er kvindevenlig. Fordi det er der rigtig mange virksomheder, som ikke er. Der er rigtig mange virksomheder, som egentlig kræver, at man arbejder som en mand, at man lever som en mand, at man tænker som en mand. Og det er der ikke noget galt i, fordi mænd har rigtig mange vidunderlige kvaliteter. Jeg ved ikke, om du har det, som jeg har det, men jeg har det bare sådan, at jeg er ikke en mand, og jeg føler mig ikke som en mand, og jeg tænker ikke altid som mænd, og jeg handler heller ikke altid som mænd, og jeg har heller ikke samme lyst som mænd. Jeg har lyst til helhed, jeg har lyst til at have et liv, der spiller på alle områder. Jeg har lyst til at have en virksomhed, som giver mig overskud til at pleje mit helbred, at pleje mit kærlighedsliv, at pleje mit familieliv, at pleje mine relationer, mit netværk, at pleje mit virke i verden, mit bidrag til verden, at pleje min spiritualitet. Der skal være plads til eventyr, til fritid, til sjov og ballade. Så jeg kan simpelthen ikke have en business, der kræver, at jeg arbejder 80 timer om ugen for at have en bæredygtig forretning. Og hvis du er har det på samme måde, så velkommen i klubben, fordi det er lige præcis det, som jeg underviser i, og som jeg har undervist i siden 2007, faktisk i 10 år, hvor jeg kom på sporet af en anden måde at være iværksætter på. Jeg havde hele tiden, siden jeg kastede mig ud i at være iværksætter, havde jeg været god til at skabe en bæredygtig business, men problemet var, at jeg levede fra hånden til munden, og jeg ikke havde overblik over på min økonomi. Jeg anede aldrig, hvad min årsløn ville være, fordi det gav sig ligesom undervejs, men jeg havde ikke ligesom jeg kunne ikke regne med noget, og det synes jeg blev for utrygt. Og det gjorde, at jeg ligesom havde svært ved at vurdere, hvor meget kan jeg spare op, og kan jeg overhovedet spare noget op, og kan jeg investere noget. Det var sådan meget happy-go-lucky. Og derfor besluttede jeg mig for at sætte mig ind i business, og det er faktisk en rejse, der startede for 10 år siden, og som ikke er slut endnu, men hvor jeg hele tiden har gjort det, jeg har delt det, jeg har fundet ud af med andre. Så det vil sige, at jeg hele tiden udvikler min egen viden, hele tiden selv er under uddannelse, hele tiden selv udvikler min egen viden og prøver den af og får flere erfaringer med den, og så giver jeg mine bedste erkendelser til andre. Så man kan sige, at det, som du får ud af at deltage i mine forløb og mine online-kurser og netværk for iværksættere, det er simpelthen, at du lægger dig i slipstrømmen af en, som et par hestehoveder foran måske. Eller også kan du være med på min kvantevæksthold, hvor hvor der er rigtig mange på et rigtig højt niveau af iværksætteri, men så bare har brug for noget søsterskab og noget netværk, som er lige så ambitiøst som dem selv. Men det jeg vil fortælle om i denne her lille episode, det er, at jeg vil anbefale dig at lave en feminin business. Jeg vil anbefale dig at lave en business, som passer til dit hormonsystem og til din neurologi, og som passer til din livsstil. Fordi det dur ikke at kaste sig ud i at lave en business på de gamle præmisser, hvis man ikke har lyst til at leve på de gamle præmisser. Nogle ambitiøse iværksættere, som gerne vil skabe store virksomheder, klarer den problemstilling ved at få en mandlig partner. Så sørger han for den maskuline del af virksomheden og lægger sig i scenen der, og så er der plads til, at hun kan sørge for den mere feminine del af virksomheden. Det er en måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på er at være okay med en langsommere vækst, men som til gengæld er mere solid. En tredje måde at gøre det på er at sige, at jeg ønsker egentlig ikke en kolossal vækst. Jeg ønsker mere, at jeg har en god livsstil undervejs. Og derfor indretter man sig sådan, så man behøver kun at arbejde så meget, så man lige har det, der skal til for, at man har til sine udgifter og til sine omkostninger, og så ellers kan leve udmærket undervejs. Så det er altså noget med at skære ned på ambitionerne, i hvert fald imens man har små børn, og imens man ligesom har nogle andre prioriteter end selve forretningen. En fjerde måde at gøre det på, og det er den, som jeg vil anbefale dig, det er faktisk at begynde at tænke meget mere i passiv indkomst. Fordi det er en måde for kvinder at kunne være til stede med dem, som de gerne vil være til stede med, og være til stede i deres business,
Nu på en måde, hvor de ikke kun sælger deres tid, men også deres ekspertise, og med tiden måske også investere, sådan så der af den vej også kommer noget passiv indkomst. Det der med at investere, det har jeg selv sådan lidt blandet med. Jeg investerer mest i min virksomhed og i læring og i min egen udvikling som person. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med det der investeringssystem, og det burde jeg måske ikke sige så højt, men jeg synes, at investere i sin business og investere i at kunne sprede sine ydelser og gøre en større forskel i verden, det er for mig at se det er min vej i hvert fald. Men grundlæggende set tror jeg, at det er obligatorisk for kvinder at tænke passiv indkomst, hvis vi vil have en kvindevenlig business. Og hvad er så passiv indkomst? Jamen det er indkomst, som du ikke skal sælge din tid for at få. Det er indkomst, hvor du har lavet arbejdet en gang, og nu står det så og arbejder for dig, i stedet for at du skal arbejde for din indkomst. Det er penge, der arbejder for dig, så to speak, i stedet for at du skal arbejde for dem, med sådan en gammel amerikansk vending. Men det er i hvert fald arbejde, du har lavet. Det kan fx være at skrive en bog. Ikke at jeg mener, at man kan blive rig, det kan man sagtens, men det er ikke nødvendigvis en satsning, du skal lave, for det er ikke så mange, der gør det. Men du kan blive velhavende på forretningen bag bogen. Men det er et eksempel på, jeg har også skrevet den her bog en gang, så hver gang der er nogen, der beder mig om køber min bog, så behøver jeg heldigvis ikke skrive den igen, og det er jeg så glad for. For hold op, hvor har jeg lagt meget arbejde i den her bog. Men det vi kan gøre, er jo, at vi kan blive bedre til at lave nogle solide online virksomheder, blive bedre til at lave dem, så de kan ramme et større publikum, og vi kan få adgang til et større publikum, tænke internationalt, komme længere ud over rampen. Og det er sådan noget, jeg har leget med i mange år, og har gjort mig rigtig mange erfaringer med, som jeg giver videre på mine kurser. Men det, jeg vil give videre her til dig, det er, sørg for at tænke passiv indkomst. Om det er investeringer, om det er online kurser, om det er produkter, som kan sælges igen og igen. Et eller andet, som gør, at du ikke skal sælge din tid. Fordi din tid er det mest værdifulde og dyrebare, du har. Og så ved jeg godt, at du måske har hørt den her smøre før, men gør du det? Har du sådan en virksomhed? Og har du den på det niveau, du gerne vil have? Det er jo ikke nok at have, så det lige løber rundt. Du skal jo også kunne lægge til side, du skal sikre dig din gode alderdom. Du skal ligesom kunne sikre, at du også kan investere i virksomheden. Så du er nødt til at tænke lidt større, og det som jeg kan hjælpe med, det er altid at få dig til at tænke lidt større, end du måske selv gør. Og jeg er enormt taknemmelig for, at jeg selv er et netværk med nogen, der tvinger mig til at tænke større. Og på den måde kan du ligesom lægge dig i slipstrømmen af nogen, som hele tiden bliver trukket i, sådan så du er sikker på, at du ikke kommer til at tænke for småt og holde dig selv nede på et for lavt niveau. Du kan også sikre dig ved at være sammen med feminine iværksættere, at du ikke kommer til at knokle for meget, at du ikke kommer til at slide for meget. Men samtidig at du ikke kommer til at lade det gå så langsomt, at det aldrig bliver en bæredygtig forretning. Der er sådan en rytme, en kadence at finde imellem de to, som jeg kan hjælpe dig med, og som sikkert også mange andre kan hjælpe dig med, men som i hvert fald er vigtigt at finde, så du ikke går i stå og stagnerer, eller du går for langsomt, men heller ikke bliver for